Og velkommen til Bastien og Fisens anden video, vi laver sag i sådan der. Så skal jeg sige, at jeg spiller igen med Rasmus. Ja, det er bare det. Og det kigger faktisk lidt, og så kalder du ham dårlig. Ja, okay, i forhold til hans rating, så er han guld, og jeg er platinum. Så han er virkelig dårlig. Personality synchronization 1. Is everyone ready? Altså sidste video, jeg lavede, sagde jeg jo, at Erik var dårlig, men så lige i mig, Moira. Så et headshot, det der, mand. Så er jeg en dum kris, dum. Altså ham der så. Det er for mig. Jeg er den eneste i hele spillet, der ikke ligner en gris. Uanset hvilket skin du tager på, tror jeg. Har vi jo brug en? Ja, vi er ikke en søn. Yeah, jeg er en Pharah. Jeg synes, det er lidt af Pharah. Oh my god. Jeg er fuld liv, hjælp. Hjælp mig, jeg er fuld liv. Dø, mand! Jeg tror, jeg ser ikke nok, mand. Du skal ud. Du skal ud. Tak. Dø! Det er sgu for meget, lille soldier. Han skal sgu snøffes. Hey, man! Hvad er problemet med at dø, altså? Det er så ikke engang pointet. Hvor sådan skider I, mens I spiller, mand. Det kan jeg kun forestille mig, det gør. Det er jeg heller ikke. Du er på vej. Du er kun level 300. Haha, level 300, jeg er level 700. Dø! Så skide, mand. Der er en dum Moira på mig, mand. Dø! Dø, så jeg mener det. Jeg mener det alvorligt. Du skal dø, du har for meget liv, Pharah. Alt for meget liv. Sådan, nu flækker vi dem. Nu har vi en ud på os. Oh my god, jeg er flippet sikker. Oh my god. Dø, mand. Skide ud af kapiler. Det var en forkert. Det var forkert, mand. Tak til nu. Sådan. Få en eller anden menneske. Jeg fik 2 millioner kills, mand. Sådan, mand. Ej, så bliver han sus på rive. Den der mercy er sus. Nu dør vi, mand. Sådan, det er godt at høre. Stop. Jeg fede, ikke? Jeg fede, ikke? Du har altså bare død, mand. De gedesyre, mand. Det er godt at udløbe. Det må jeg sige dig. Det er godt at udløbe. Det er godt at udløbe. Hvad laver han? Ja. Tag det point, mand. Attack the objective. Det er tredje gang, du har sagt det i dag. Tror jeg. Det er bare et gæt. Du siger det første gang, jeg siger, at jeg tror, at hvordan har jeg sagt det? My ultimate is charging. Sådan, mand. Nu flækker vi dem. Nu spiser vi dem. Ah! Lame, mand. Det ved jeg da ikke.
Indtil jeg... Det lyder resideret. Nå. Ja, det lyder resideret. Hvorfor er ud af jeres hus? Hvad er der? Jeg får... Giv mig en eller anden XP, mand. Jeg skyder bare på folk, altså. Jeg giver op. Så gæde mig, hvis du har det. Jeg ligger. Vi har super. Drop op med mig. Kom og point dig, mand. Nej. Nu, man bare ud der, kan du. Bare lave et eller andet plads. Plavium, plastinium. Ej, jeg hader den her hume, mand. Så er vi et eller andet menneske. Nu så vi, mand. Sådan sker det. Så. Ræb den nu, mand. Jeg mener det alvorligt, at jeg skubber point af dit skrovhul. Asshul, asshole. Baby abe. Den er jeg ikke. Hvorfor er det min skyld? Jeg har jo ikke gjort noget forkert. Det er en god pointe. Nej. Det var hende der, hvad hedder hun nu? Hende der, ingen sagde hende. Mercy. Grin der, Mercy. Så, jeg skal nok finde hende. Det kan jeg ikke. Ja, jeg har goldgun til McCree. Hvad hedder hun? Jeg så kun goldgun til Tank, så vil du. Seriøst, mand! Hvad er der galt med Reaper? Jeg synes i hvert fald ikke, Reaper er klam. Hvordan er Reaper klam? Ja, okay. Reaper er måske lidt klam. Det er ikke mit problem. Det ved jeg ikke. Ej, jeg søger konstant. Hvor mange tode har jeg? 5 tode, mand. Det er rigtig mange tode i forhold til. Dø, mand! Hvordan fanden dræber hun mig i siden, mand? Den der, hvad hedder hun nu? Back in the saddle. My ultimate is almost here. My ultimate is charging me. Det tror jeg ikke på. Simulor. Jeg er 8. Tror jeg. Tøs, mand! Åh, nej. Jamen, tøs, så lad mig være i fred, mand. Jeg vil spise min macaroni, mand. Det er så det svin. Det zoom først er godt nok det svin. Jamen nu. Arrigo er gik en gang i kassen. Ej, det er kramt. Jeg kan ikke lide den zoom, men han har sgu givet med det, som gør. Nej! Ja, ja! Jeg er færre. Gå på pointet.
Vi taber. Hvorfor gør vi ikke det? Ud, mand! Kom så, få en eller anden menneske. Døn med sig! Det gjorde vi vilje. Tror jeg. Sådan, mand. Se her. Sådan spiller man McCree. Gider sgu på mig. Ikke spørg mig. Han er fucking brugkæmmer. Søg du! Hvor er du? Nu dør jeg, mand! Gid af det! Årh, jeg holdt i fingeren. Søg, mand! Hilse! Hvad er det? Hvad er det, spiser? Jeg tror ikke, Winston var søv. Jeg tror, han var blind. Han stod tilbage ved os, mand. Han lukker gedemælk. Han dør. Han stod, mand. Den er... Nå, shit, man. Høj, mand. Åh, jeg er fint. Tjøs, mand. Jeg gider ikke mere, mand. Nu dør jeg. Pointet. Nu skal vi bare vente den her sum kamp. Jeg har snart vi ud. Jeg gider ikke tabe. Det gider ingen mennesker. Med mindre du vinder 2 millioner kroner af tab. Så vil jeg gerne tabe, hvis vi vinder 2 millioner kroner af tab. Hvilken af mennesker skal... Seriøs! Hvad? Jeg vidste. Pick. Ingen har et bevis på at sige det. Den taler vi ikke om. System check initiated. Green across the board. I'm ready for action. Only through conflict. So fuck. Moira er lange fingre, sagde man. Så prøv at kigge sin snegle, mand. Kig til, mand. Hun ligner en død menneske. Og jeg har ikke en kæmpe hånd i... Jeg har ikke en kæmpe metalhånd. Ja, mand. Jeg dør, mand. Det er fucked. Det er fucked skidt der. Det er fucked. Tror du, jeg er god til Zoomfest? Ja, okay. Høj nu, mand! Jeg dør! Det er så lange fingre, lame. Det udtrykker mig ikke, hun har. Jeg mener, det går på point, Ash. Du dukker sig af. Det er rigtig galt.
selvfølgelig gjorde han. Ham der! Gede mennesker er ved at dø. Heal mig! Jeg mener det, heal mig. Lang. Tone skræmmer ikke. Jeg tror alle mennesker... Hvis alle mennesker kendte dig, ville nok også kendte se i hovedet på dig. Det er et fun fact. Tomat. Man kan ikke være tomat var ondt, mand. Det sørger vi. Værsgo. Jeg tager, mand! Det er så muligt, at du vil efter mig. Ja. Hvad skete der der? Hvor er tydelig? Heeeel mig! Jeg mener det så pointet godt. Nu har vi pointet. Ej, nu får de pointet igen. Det er fedt. Det er simpelthen fedt. For helvede. I kan ikke gøre mod den der level 3 milliarder farer, der sidder og skider imens hun spiller. Går på point. Og vi sagde på samme tid. Jeg giver op, jeg tab. Tjys, mand. Ingen menneske går på pointet. Et eller andet. Nu gik Bob på pointet, det er bare godt. Bob nu har bare siddet ikke skide imens hun spiller. Det er da ikke meningen, at jeg skal få nogen. Det er meningen, at jeg skal have pointet. Vi dør! Nu bliver yeah. Ja, jeg tog det også selv. Changra, du skader for meget. Du skader 130. Og så også bare det, der lukter det, jeg ved. Ja, jeg tog. Knock me down, and I'll keep getting back up. Som syr. Nej, jeg synes, jeg var på pointet. Jeg synes, jeg var på pointet. Skriv i kommentar, hvis jeg ikke var på pointet, eller var jeg på pointet. Moira kan også bare sætte sin fucking tunge i håber folk. Så det var det for i dag, drenge og piger. Vi ses. Ja. Det er meget, at jeg skal sige det, din sumpap.